Lørdag den 25. oktober 1941. Det var da en interessant mand, ikke også? Han har jo en masse historie. Det er mig. Havet har altid været en del af 80-årige Bent Knudsens liv. Han var 16, da han første gang fik hyre på et skib. Det var fordi, at jeg skulle have noget at lave. Og så synes jeg, at når jeg er så meget ved vandet, så kan jeg lige så godt tage ud og sejle. Han har sejlet over hele verden, men især et sted husker han som noget helt særligt. På Cuba, der var et godt sted. Der var vi ikke kærlig i sådan 4 uger gangen. Der var masser af forskellige pæne damer og sådan lidt med cola og rom og cola og sådan lidt. Jo. Han er jo så elsket af alle pigerne hernede i Fjordbyen. Bent var i Nordafrika, da ham og konen fik deres første barn. Det fik dem til at tænke over Bents fremtid som sømand. Ja, hun syntes også, at jeg skulle holde op. Men det kunne jeg også godt selv se. Han hed Jan, min søn. Han blev født, da han var nok et halvt års tid dengang. Og han tænkte, hvad er det for en mand, ham det? Jo. Så tænkte han, nu må du hellere holde op. Bent fik arbejde på Aalborg Værft. Kærligheden til havet blev dog ikke mindre. Bent og konen Kaja brugte meget tid i deres fritidshus i Fjordbyen. Det er et område ved Limfjorden, der minder om kolonihaveforeningen, men alligevel ikke helt. Ja, men jeg kunne ikke tænke mig at have en kolonihave og gå inden for sådan nogle hækker. Sådan noget. Nej, det gider jeg ikke. Nej, jeg vil have så jeg nede i vandet. Der sker der meget hernede. Bent og Kaja nåede at være gift i 39 år. Og så gik hun hen og døde. Hun døde i den 26. oktober. August, september. Ja. Nej, det var i september i 2002. Kunne hun ikke mere. Nej. Så jeg blev ved med at være herude. Ja, hvad der forandrede sig, der var jeg selvfølgelig et tomrum, hvor jeg var jo vant til, at hun var lave maden, ikke? Og jeg vasker op. Sådan. Men nu skal jeg lave begge dele selv. Huset i Fjordbyen har altid været rammen om Bents hobbyfiskeri. Med tiden blev det dog sværere at være fisker, og han er nu stoppet helt. Det var fordi, der var ingen fisk til sidst. Og så kom alle de her lov og paragrafer. Man kan jo ikke bare tillade at sætte en rus ud i dag. Der skal man både have tilladelse for fiskerikontrollen, og du skal have en vage, og der skal flag på, og der skal navn og adresse og telefonnummer. Nej, det gider jeg ikke mere at gøre. Hvad savner du mest ved at tage ud og fiske? Jamen det er sådan det der med at komme ud og se, hvad der er i ruserne og sådan lidt. Så komme hjem og prale lidt af det. Det er et hemmeligt rum, det her. Kammeratskabet er en vigtig del af livet i Fjordbyen. Jamen altså, Bent og mig, det er så nemt. Ikke også? Altså, vi snakker sammen, og vi kan snakke om alt mellem himmel og jord. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det, for det er bare et godt kammeratskab. Selvom Bent har en lejlighed inde i Aalborg, er det huset ved fjorden, han foretrækker. Jeg vil helst være herude, men det kan jo ikke være sommer hele tiden. For har været det, så er det sgu blevet noget. Og man kan altid komme ud og sætte sig ned ved fjorden og sætte og hygge sig med en kop kaffe. Eller et bajer, eller hvad man nu kan finde på. Jo, det kan man ikke sådan om hjemme i min lejlighed. Så skål da. Skål.